Vi skal se også køre gilde til. Køre? Køre? Nå. Hvem skal køre? Far. Der er alligevel andre end mig, der bruger handsker. Brugte du handsker? Ja. Det var sjovt. Men det er jo egentlig rigtig min anden, der er klam. Ja, det er det. Folk lige piller bussen ind og slikker sig. Ja. Ja. Det havde jeg faktisk ikke tænkt på. Det er godt, du vil sige det. Og nu skal du ud til Berømte Sted. Ja, og ved du hvad, jeg tog det bare i går. Gud. Lille, du må ikke snakke med, at man er i konkurrence. Ja, så bliver vi disket. Tak. Hvad? Ja, tror du ikke lige, du kan tage det lidt sammen? Bare lige et lille øjeblik. Hvor rækker hun hånden? Det er fordi, hvis den springer over den forkerte vej, så er den disket. Det er forskelligt, altså. Når de er gået banen rundt først, så se, hvad banen siger. Den er så ikke lige. Så din, den er jo faktisk ikke så. Så er der ikke været over den første. Nej. Og så lader du gå så meget efter. Det er noget hurtigt. Ja, det man kan få reddet det. Ja. Fint. Der var lige ved at gå panik i med den sidste. Det er lige til allersidst, hvor man lige slapper af. Vi starter med. Ellers så bare Værsgo. Så tager vi salto metane. Er du klar? Mm. Kan du lave salto? Nej, det er godt.